Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til endnu et løf i hyggen. Og jeg er allerede klar, som I kan se det. Så lad os bare få kigget på den. Det er den her store en her. Og det er derfor i hvert fald en af de ældre modeller. Den er rent faktisk. Jeg kan huske den. Og ja. Det er en knap. Skal I bare se løjer. Voilà. Og det er bare mig, der lige bruger sådan en lille rig på. Så plejer der at have noget stor rundt om, så jeg kan have den rundt om mig, nemlig. Men ja, simpelthen. Så går den tilbage. Putter magasinet ind der, men vi skal først lige have reload. Og jeg har valgt i dag handlende, og så sådan en dobbelt magasin, hvor der er 12 i hver. Så nu vil jeg faktisk lige vise, hvad man skal gøre for at kunne lade den. Jeg er sikker på, de fleste gør faktisk sådan her. Men problemet er, at så kommer de mere til skade faktisk, så den bedste måde er faktisk at gøre sådan her. Over her. Men igen. Smag. Behag. Og en pose, som I kan se, hvor jeg har skuddene bare i. Så er den ved at være godt fyldt. Som regel, når man køber den for løs, så fik du kun et 6 magasin med. Just one magasin. Super. Og akkurat det samme den her gang. Lad os se, om jeg har skuddet nok med. Ja, og det her det er nemlig det hele. Gamle. De andre jeg brugte var nye, og de var nemlig grønne. Ah! Wow, wow! Spring fjeder i sig. Heldigvis tager det ikke super lang tid. Jeg er snart færdig. Tre mere, tror jeg. En mere. Der er ikke forstået af gæst nu. Hold nu. Wow. Ja. Nu. Lige her. Wow. Det var hvad jeg havde tilbage. Det jeg havde lige nøjagtigt rundt op. Det blæser lige lidt kraftigt, så... Men da... Sådan det er jo. Dele. Jamen så kan vi da godt smutte den her ind, så igen. Det synes jeg da. Sådan. Yes. Og lad os lige top-tjekke her. That's right. That's perfect. Så. Ind. Jeg er sikker på, at der kan gå helt tilbage. There we go. Og bam. Og så er vi sgu klar.
til at få nogle par skud af den her. Så jeg ligger lige sådan her indtil videre. Og så kommer I med mig her. Præcis som sidste gang. Så fyrer jeg i hvert fald lige nogle par skud af her først. Så håber I nogenlunde kan se, hvad der pågår. Den røg virkelig, virkelig langt. That's quite nice. All right. Let's zoom right in. Nice one. I like it. Nå. I kommer med. Oh, sorry. Kom right med herover. Right here. Perfect. Skuddene op, og nu er lige ved, hvad lige var der. Skal vi det? Det er i hvert fald godt. Det vil sige, lader holder den her inde simpelthen. Prøv at se. Det kan alle. Udmærket! Reloading time. Så er jeg tilbage. Sidder knap right here. Tryk på. Ud. Sæt ind igen. Oh, I'm ready again. Kom med mig. Right there. Oh yeah. Jeg får en fornemmelse på, hvordan det ser ud. That was that? Yes, it was, so. Kom tilbage, afgør det samme, tilbage, rykker ud. Og kom igen. Og for at kunne samle den igen, klikker op, sætter et klap. Right there, hold den ind, så plejer jeg altid at gøre sådan her. Og den her lige på vej. Jeg er trods alt en ældre model, jo. Ikke sandt. Bare rolig. Skuddene
skal jeg nok komme over og hente. Vi snupper lige i gode magasin. Det her er også ved at være en ret ældre model faktisk. Men ja, det var faktisk det, at jeg tænker faktisk gerne vil vise jer. Jeg er sådan en gammel klassiker af de der strikes. Det er helt sikkert. Men jeg synes stadigvæk, at den er rigtig fed. Det er også derfor, jeg tænker, jeg gerne vil vise jer en Mintil. Det er, at man kunne sætte batterier right her. Bitte små. Det vil sige, at der er en lygte her, man vil kunne tænde og slukke ved at klikke ned og op. Men det har jeg nu aldrig brugt til noget. Jeg tænkte bare, en god idé at tage det med. For en sikkerheds skyld. Hvis I kunne lide den, sørg for at like, del med venner og familie. Og så vender jeg i hvert fald tilbage til jer. Det er helt sikkert. Hej så længe.